Daniel! Ja, så? Hvor fuck er ølene henne? Ja, vi har bare lige et par gutter sammen i går, så der vi bare lige et par øl. Jamen, jeg skal jo se Champions League i aften med Simon. Hej, Søde! Hej! Ej, hvor fedt, du gider at komme hjælpe. Jamen, selvfølgelig da. Jeg har sgu ikke så mange planer lige. Nej, okay. Hvad laver du her? Jeg skal hente min snaps. Hvad mener du? Ah, det, lige nu er jeg faktisk ikke særlig godt. Jo. Vi skubber deadline til lørdag, og du giver mig nogle piller nu. Så giver jeg dig 2 klik. Det kommer ikke til at ske. Brøst. Jeg vil gøre hvad som helst, brøst. Hvad laver du her, William? Altså, det ved jeg ikke. Jeg vil bare komme ud for at få lidt fred. Jeg synes, jeg er så fredeligt. Okay, Pia, vi bliver altså nødt til at være lidt sød mod hende, ikke?